Så er der krig, mand! Og hvad skal man her? Skyde hinanden. Og vi skal have et sæde. Åh, det er jo nemt! Not. Og den er garanteret gigatung. Hvordan kommer man så hen til benene igen? Der. Hvordan gjorde du det? Du trykker shift. Jeg kan ikke komme langt nok ned. Hvordan tager man fat om granaten? Holder venstre klik ind ligesom før. Jamen jeg kan ikke gøre noget. Selvfølgelig kan du det. Hvordan kom du ned til benene? Shift. C. Shift? Nej, jeg trykkede shift. C, så fik jeg stik i kise og advarsel. Man kan heller ikke gå rundt nu eller hvad? Jeg kan ikke komme ned til. Jo, tryk middle mouse. Middle mouse. Nå, okay. Middle mouse. Middle mouse. Kom nu ind i det hul med dig, mand. Der er der nogen af jer, der har fået sig at man kan crouche på C. Ja, jeg har. Hvordan fanden har du sammen op? Bare i én hånd, nu. Nej. Han er stærk, ham her. Total strong arm, eller hvad? Åh, jeg har den også nu. Yes, nej, jeg har den også. Jeg er mester, jeg taber en. Åh, der sprang ikke i luft. Jeg kan simpelthen ikke komme langt ned til. Åh, hvordan får man proppet bønnen ind, mand? Ja, det er så til gengæld straks værre. Den er ikke nødt til endnu. Jeg er ikke færdig med den endnu, men jeg er nået til den. Shit. Ej, ja, what altså? Hvordan får man sin arm op? Scroll. Hvordan bevæger man hovedet opad? Jeg kan ikke se en skid for helvede, jeg kan ikke komme op af. Nej! Hvordan fanden? Jeg kan slet ikke få fat i de der. Yes, kom så. Kom så. Jeg har ikke fat i en eneste endnu. Kom så, ind med lortet. Du er så tæt på. Ind med den. Hvad? Hvad skete det med min? Hvor fanden er min kugle? Hvor den er der? Min, det triller rundt, mand. Ej, for helvede. Nu begynder han at bøje armen mærkeligt igen. Jeg kan ikke komme langt nok ned til dem. Heller ikke, okay. Hvis jeg trykker C. Nej. Jeg havde en granat inden, den forsvandt bare. Og rimelig nederen. Kan jeg løbe over til armen? Hvad fanden gør man, når hånden bøjer baglæns? Det er sådan, når jeg croucher ned, så hænger den bare fast på kanten af armen. Okay, jeg kaster bare rundt med dem nu. Jeg kan overhovedet ikke få fat i dem. Det kan jeg What the fuck? Og jeg havde min inde i hullet, men min den forsvandt. Ej, okay, nu triller den også ned. Ej, hvor er det svært, mand. Men, what? Nå, okay, jeg tager den bare med to fingre, sådan der. Nå ja, det kunne være, man skulle gøre det. Okay, der er lige noget moment på også her, kan jeg se. Kom nu ind med dig, dit fede type. Hvor er den så kæmpe? Det kan sgu da ikke komme ind i det hul der. Hvordan aktiverer I hovedet? Det kan man ikke, eller hvad? Den her bane, eller hvad fanden sker der? Jeg har midt en mouse button. Det er jo til... Hvad nu det hedder? Til benene.
Ja, det er til B. Jamen det er også det, du kan styre hovedet. Kom så ind med dig. Okay, hvor blev min A? Hvor er min granat henne nu? Det gad mig godt at vide, ikke? Kender I det? Ja, min den forsvandt bare, jeg puttede den ind i hullet, og så spassede den ud, så forsvandt min granat. Nej, men helt seriøst, hvor er min... Hvor er mine hænder? Hvordan presser man den ind? Jamen, det er mine hænder, de forsvandt også sådan efter det var, at efter jeg det var, at jeg... Ind, kom nu! Jeg kan ikke få lortet mere ind, hvad skal jeg? Altså, mit der, hvor, min står bare og kigger ned i jorden, hvordan fanden styrer man de der øjne der? Tryk på midterste museknap, så har du ja, free look. Nej, så får jeg benene. Prøv at bevæge musen, Martin. Min granat forsvandt. Altså, skal jeg trykke eller holde den nede? Når du har benene aktiveret, så kan du free look med musen. Mm. Min granat forsvandt. Det er der ikke noget ind i hovedet. Fedt, han så kigger ned i jorden lige så snart, at det er... Nu ligger den derom. Er du sikker på, at du ikke bare har tabt den? Altså, jeg har ingen hænder, så... Fuck, jeg tror, det er svært. Jeg tror bare, det gælder bare om at tyre den ind. Jamen, ja! Ej, har du fået ej, men altså, jeg lige når den er i vinkel, så løber jeg bare ind i den der kanon der. Jamen, har du benene aktiveret, eller hånden? Benene. Ja. Jeg har mistet min arm, åbenbart. Hvad fanden skal jeg så... Så skal vi sigte også. Wow! Er der nogen af jer, der har fået den ind i hullet? Man kan dreje den. Jeg vil bare løbe ind i den. Det er nok ikke det mest præcise. Jeg dør, hvis jeg skyder den derfra jo. Jeg kan ikke se mine hænder. Det glitcher helt vildt. Så, hvordan fanden min er loaded? Jeg skød. Ramte jeg nogen? Ja, det står, du dræbte mig. Åh, oh, nej! Hvordan fanden gjorde du det her? Jeg er sej. Okay, det er rimelig mystisk. Jeg har lige ladt min. Hvad gjorde du? Sigtede du, eller skød du ja, bare? Ja, jeg sigtede, og så skød jeg. Nu ved jeg, hvordan jeg gør det her. Brugte du to hænder? Du skal lukke den sorte låge, efter du har smidt kanonen sjælden af. Ja, min låge, den lukkede selv. Nej, der er rimelig badass, som bare kan tage den der med... En hånd. Men hvad hvis man løber væk fra sin kanon, så dør man måske ikke, eller hvad? Hvad? Hvad Martin, når hvad du går løber? Når du går hen til kanonen med den, så dingler han jo bare rundt med den, men prøver du bare at løbe hen mod, så han får den ind? Jamen, der er jo moment på. Så han skal lige have styr på den igen, det tager lige et øjeblik. Jamen, han skal bare ind med den. Hvem er det, der bare står og kigger på sin kanon og dig, Jeff? Jamen, jeg har ikke nogen hænder, for fanden. Du står bare og kigger lige frem med din hånd. Han altså, dingler sådan, ja. Med den. Man kan jo ikke styre hånden og benene samtidig. Kom nu ind med det lort. Nej! Det var så tæt på. Ja, problemet er, når man aktiverer benene, så slipper, så det dingler han jo bare ned med den. Så prop den ind. Jeg ved ikke, om man kan proppe begge hænder på, måske. Jamen, altså hvad gør du, fordi han dropper din mand ikke også haløjsagen ned? Sjældet. Ja, man kan godt have to hænder på. Så er den ikke så ustyrlig. What? Okay. Kan du se min nummer to arm? Nåååååå!
oh, what the fuck sker? Kom nu. Spaden. Spaden. Martin. Tror han er muted. Siger du til mig? Mist. Ja, kan du se min nummer 2 arm? Hvor er du? Jeg er lige nede under dig. Nej, den er væk. Der er bare hul ind i din krop. Fedt nok. Super. Ja. Men du kan også godt klare det med en arm jo. Jamen, jeg kan ikke se min anden arm. Den står du bare og holder, som om du har et æble oppe i hånden, agtig. Det er nice. Men du har kun en arm. Det kan jeg konstatere. Lort! Ah! Vi fik min video! What happened? Jeg fik også min ene hånd spist af den der. Det er fordi, du proppede patronen ind, og så lukkede den og fik fat i dine fingre. Nå, for fanden. Ja, jeg kan se på min skygge, jeg mangler min højre arm nu. Hvem er tilbage derovre? Okay, nu lagger det pænt meget. Ja, jeg har også bare 2 frames eller sådan noget. Jeg kan slet ikke fatte, hvordan I får den kugle ind i løbet på den. Det gør jeg heller ikke med en arm, kan jeg godt sige det. Ja, det kan meget pære. Til gengæld så kan jeg ikke sigte mere, for jeg kan ikke se. Jeg har mistet mit hoved også. Fanden får I den deroppe af, mand? Oh. Det var for meget, det der. Jeg står bare og dingler rundt med den fucking kugle. Jeg tager chancen. Men jeg tænker, mand. Nej, jeg rammer bare ikke, hvis jeg skyder der. Hvem skyder du mod? Dig. Jeg tror, jeg er lige tilbage. Nej, det du må ikke gå. Jeg har kun en arm at skyde med, så... Jeg er faktisk ikke sikker på, jeg kan nå håndtaget. Hvad laver du, Jeff? Står bare og gokker. Jeg står bare og løft kanonen. Løft kanonen med en arm, du ikke kan se, eller hvad? Jeg kan kun se den, når jeg ikke er henne med de der shells. Jeg kan ikke finde min... Du har en shell 20 meter foran kanonen. Jo, der var min arm. Ja, og lige snart jeg går ind i det her mode her, så kan jeg jo garanteret ikke se den. Og mit picture er også sindssygt nu. Altså, så er det sådan noget, så kan jeg ikke se, hvor min arm er henne, når jeg kommer så langt hen. Der crashede mit. Det lukkede bare mit, da jeg kom hen til den der shell. Brugte 2 hænder. Mit crashede. Jo, mit også. Det var fordi, jeg brugte 2 hænder. Jeg har kun en arm på fanden. Bare flæskesvær. Ah! Ramte jeg dig? Oh, wow! Keep it unlocked and falling under fire. Oh my god, man. Oh, jeg fik artillery man. Artillery man. Jeg famlede bare med hånden, uden jeg kunne se, og så pling, så gik den af.